Her er Helle og hendes køkken. Helle oplever tit, at det tager lang tid at lave mad, og hendes køkken er meget beskidt. Så Helle besluttede sig for at ringe til verdens bedste VVS'er, der straks kom flyvende. Schønemanns VVS foreslog hende at få installeret en cooker, der er god i tilberedning af mange retter og nemt fjerner madrester. En cooker leverer altid billigt kogende vand. Det er verdens eneste energibesparende kogende vandhane, og den koster kun 50 øre i døgnet til vedligeholdelse. Så nu tilbereder Helle nemt og hurtigt mange retter og fjerner nemt madrester. Ring til Schønemanns VVS i dag og bestil et godt og uforpligtende tilbud på din cooker.